Hej og hjertelig velkommen til en lille introduktionsvideo omkring den her nye database, jeg har lavet. Jeg har simpelthen prøvet at få alle de hold med, der er med i Football Manager, med i en ny database, som jeg har lavet, som er udgivet på Steam, som hedder Dansk Alternativ med Pokal version 1.1. Og den her database, jamen, der har jeg simpelthen lavet en alternativ, skal jeg sige, en alternativ måde at sætte danske ligasystemer på. Det vil sige, selvom jeg siger C6 lige om lidt og C5, så er det ikke nødvendigvis de rigtige hold, der er med i diverse serierækker i Danmark. Det vil sige, hvis du bor i en landsby ude i stedet på Sjælland, så er de lokale lille C6 hold ikke med i den her. Den skal vi selv oprette. Det er der mulighed for. Man kan skrive til mig, så skal jeg nok oprette et hold, der hedder dit landsbys navn eller dit klubnavn og lave stadions og så videre. Jeg laver ikke spillere, men jeg kan godt lave, hvad hedder det, by og så videre. Men ikke spillere, men hold og så videre kan jeg godt have farver og hele molevitten. Så skriv til mig, hvis der er noget. Den her database, jeg har lavet, jamen den er simpelthen bygget op på den måde, at vi har Superliga, Nordic Bet Liga, anden division og Danmarks Serien. Det er som den er i virkeligheden. Så kommer ned til C6. Fra C6 og ned, fra C1 til C5 er opdelt i fire grupper i hver. To øst og to vest. Det vil sige to, hvor det er henholdsvis Sjælland og København. Og halv Fyn også på nogle af dem. Og så har vi to vest, som er Jylland og Fyn blandt lidt rundt. Og C6 den består så otte grupper med fire fra øst. En fra Fyn, tror jeg det er, og tre fra Jylland. Og det er sådan, at i hver serierække, jamen der er der to oprykker i hver pulje, som rykker op til næste niveau. Og som sagt, det er ikke alle lokale. Nu kan vi prøve at tage en C6 gruppe 2 for eksempel. Jamen der har vi nogen. Øster Ulslev, Væggerløse, Undløse, Svogerslev. Vi har også i for eksempel gruppe 7, der har vi Æbeltoft, Nibe, Svendstrup Godthåb, Tors, Ugilt. Så det er de hold, der er med i Football Manager. Jeg har så lavet nogle hold selv. Kvik Aalestrup, Lemming for eksempel. Valskov, tror jeg ikke, jeg har lavet selv, men det er i hvert fald hold, der med. Tarm, dem har jeg heller ikke lavet selv. Solbjerg, Silkeborg BK osv. Jeg sorterede dem efter deres omdømme fra den det omdømme, de har i spillet, altså om de har en halv stjerne eller to stjerner, jamen så er de faktisk inddelt efter deres omdømme, altså dem med højeste omdømme, det kan se 1, dem med laveste omdømme, det kan se 6. Og det er jo, jeg tror, at maksimum det er 2.000 eller 3.000 i omdømme, og de fleste for eksempel ser 6, jamen de ligger mellem 10 og 50 i omdømme, og så kommer 100 og 150, 200 og så videre op efter. Så det er den måde, den er inddelt på. Det vil altså sige, som jeg sagde tidligere, hvis man for eksempel har et, lad os sige, man kommer fra Gravballe, så er Gravballe Ungdoms- og Gymnastikforening, så er det ikke de rigtige spillere, det er Regens, det vil sige, det er spillere, der er lavet af spillet. Sådan ligger det. Jeg har lavet en pokalturnering, hvor alle hold indgår, det vil sige, for eksempel, hvis vi tager Silkeborg Boldklub, jamen, så skal de møde Korsør i den første runde, i DBU-pokalen, og som man kan se, så er der rigtig, rigtig, rigtig mange hold med. Og det gode ved det her, det er, at det er også inddelt efter, i de første runder, at dem med lavest omdømme, og så kommer de, i næste runde, så kommer der flere og flere og flere ind. Det vil sige, jo længere man kommer, jo stærkere bliver holdene, der kommer ind i turneringen også. Så, det var en lille introduktion til, hvordan den her nye dansk alternativ serierække, som jeg har lavet, er bygget op. Så det er ikke de rigtige serierækker, som mange har skrevet og sagt tak, fordi jeg har lavet CSX i Danmark. Det har jeg ikke. Det vil simpelthen tage for lang tid. Jeg har lavet en database med serie 1, der går fra Superligaerne serie 1, og det er rigtige serie 1 hold, der med. Hvad det er også, jeg kan ikke gå længere ned, fordi i Jylland bare, hvis vi går ned til CSX, jamen så har vi 195 puljer fra Jyllandsserien ned til CSX. Det kommer jeg aldrig igennem, og jeg skal selv lave holdene med mange af dem, fordi de ikke er med i Manager. Så det er det her, det bliver. Jeg håber, I vil nyde den. Jeg har et link i beskrivelsen til, hvor man kan hente den anden.
på Steam. Og ja, ellers så er det bare at sige god fornøjelse.